over i den grønne bold herovre. Anson, kom herop og få en pokal, og giv ham lige en kæmpe hånd for et rigtig godt stykke arbejde. Så Ali, kom og få en pokal, og giv ham lige en kæmpe hånd. Så Christian, kom herop og hent en pokal. Giv ham lige en hånd. Så det fortjener du også. Så Anders, hvor end du er, kom op og hent en pokal. Kom herop og hente en pokal, og være pinlig og alt det der. Virkelig dejligt efter nogle år væk, at vi så kan holde det igen, og der er god opbakning og ja, rigtig mange fine biler. Der har indtil videre holdt skide dejligt. Virkelig godt.